Hej alle sammen og velkommen til min julekalender. Lad os starte med at kigge, hvad der er i julesokken i dag. Og den... Og den har vi her. Jeg håber virkelig, at det er noget, man kan spise. Jeg ved ikke, om det er. Hvad fanden er det? En sok. En sok i en sok. Yes. Det var så åbenbart alt, hvad der var i julesokken i dag. Juppi. Lad os komme direkte videre til min chokoladekalender, som ligger lige her. Den er lige her. Ups. For helvede. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af, hvor fanden den er. Der var den. Love nummer 9. Det bliver lækkert, det her. Der har vi den. Det er svært. Endnu en chokolade. Prøv at se her, hvis jeg gør sådan her. Så har jeg sådan nogle flagerører. I går der havde vi endnu en billedgættekonkurrence, men I havde simpelthen muligheden for at vinde et armbånd fra Goldheart. Og i dag der har jeg simpelthen fundet en vinder af det her armbånd. Og vinderen af det lækre armbånd fra Goldheart blev trommevivl. Det var overhovedet ikke nogen trommevivl det der. Mathilde! Yay! Stort tillykke til dig, Mathilde. Du vil blive kontaktet, og så får du muligheden for at vælge det armbånd, du gerne vil have. Lad os komme videre til dagens gættekonkurrence. Det, I skal gætte i dag, det kommer til at være det her billede. Og hvis I allerede sidder nu og tror, I kan gætte det her billede, så skriv dit svar ned i kommentarfeltet, og så finder jeg en heldig vinder, som kommer med i min næste video. Så tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender. Hvis I kunne lide den, så giv den et like eller del med jeres venner, og så ses vi igen allerede i morgen.